Hej, og velkommen til denne introduktion til eBook Central, som er bibliotekets største e-bogsbase med engelske fagbøger på højt niveau. Du kan bruge eBook Central hjemmefra, når du er indmeldt som låner på Odense Bibliotekerne og bor i kommunen. Du finder eBook Central under Netbibliotekets netbaser. Lad os komme i gang. Log dig på med dine låneoplysninger til biblioteket, hvis du vil bruge eBook Central hjemmefra. Hvis du sidder på biblioteket, kommer du direkte ind. Her opretter du dig med navn, e-mail og password. Odense har allerede en brugerkonto, så vi går direkte til sign-in. Nu er du klar til at gå i gang med søgningen. Under search får du et overblik over, hvordan du kan søge. Med keywords kommer du hurtigt i gang med et enkelt ord, emne, begreb eller f.eks. forfatter. Hvis du vil have ordene til at stå i en bestemt rækkefølge, vælger du Exact Words. Det er velegnet til fuldt forfatternavn eller hvis emnet består af flere ord. Det gør søgningen mere præcis. Du kan også benytte søgning med AND, OR og NOT, hvis du er bekendt med den søgemetode. Du får nu et par eksempler. Vi starter med en keywordsøgning på autisme. Det giver mange resultater, men du kan derefter bruge filtrene i venstre side til at afgrænse på f.eks. udgivelsesår og emne. Så får du færre resultater at kigge på. Vi fortsætter med Henrik den 8. som eksempel. Vi sætter citationstegn rundt om Henry the 8., da vi ikke er interesseret i Henry Ford eller forfatter med navnet Henry. Vi vil også gerne have noget om reformationen. Søgefeltet læser mellemrummet til Reformation som et and. Vi får derved resultater, der skal indeholde både titler om Henrik den 8. og om reformationen. I det sidste eksempel vil vi gerne have Henrik den 8. med, så han bliver stående, men vi vil gerne udelukke titler om reformationen. Derfor sættes not imellem, så bliver disse sorteret fra. Af disse resultater er vi kun interesseret i historiske bøger, så vi afgrænser emnet til historie og ser, hvad det giver. Denne bog ser interessant ud, og vi vil gerne kigge i den med det samme. Her i oversigten får du forskellige informationer om selve bogen, blandt andet hvor meget du må printe og downloade. Hvis du ønsker en mere detaljeret gennemgang af print og download, kan du se en video på eBook Central's YouTube-kanal. Vi åbner e-bogen op i Read Online, og du får nu adgang til læseren. Her kan du søge videre ind i bogen, se indholdsfortegnelsen og vælge at gå direkte til et bestemt kapitel. Her i sidevisningen kan du bladre i bogen, og hvis bogen er interessant, tilføjer du den her til din bookshelf. Når du har gjort det, er der her en række værktøjer, du kan bruge. Man kan sætte et bogmærke i teksten. Man kan overstrege et afsnit. Man kan skrive noter. Og hente en citation ud til din litteraturliste. Du har nu fået en bred introduktion til, hvordan du kommer i gang med eBook Central. Tak fordi du kiggede med.